Mens mange sidder klar foran skærmen derhjemme for at se Melodi Grand Prix, så vælger andre en helt anden musikalsk oplevelse i aften. Aarhus-bandet Sonja Hald spiller skør dansk rockmusik, og i dag holder de så release-koncert på deres andet album. Sonja Hald gør klar til at præsentere deres nye album foran 500 fans. Albummet hedder Klik og består af danske rocknumre. Vi prøver at tage nogle tunge emner og gøre dem lidt lettere og fordøjeligt. Han bruger virkelig danske sprog og leger med det og får nogle lag frem i det, som jeg synes, der mangler lidt i musik i dag. De slog igennem med den samfundsdebatterende musik i 2014. Og siden er de kun blevet mere og mere populære. Jamen, det går forrygende. Jeg så Voxhold, de har lige sat skiltet op, og der står, kom i god tid, fordi nu er det næsten udsolgt. Kunne du mærke det, du løg? Jorden ryste, den kom røg og an. Sonja Hald har indtil videre givet flest koncerter i Jylland. Kan du stadig mærke trykkene fra hænderne bag ryggene? Men med det nye album håber de at kunne indtage København. En musikkarriere på deltid i Danmark, det er ret højt sat, men det sigter vi efter. De skal også være det værd at være væk for vores familie for at gøre det her. Vi venter på dig. Og nu er der kun et kvarters tid til, at dørene til koncertstedet åbner. Og vi er med dernede. Camilla Nielsen, er fansene begyndt at møde op? Ja, der er en flok, der er mødt op, og der har trodset kulden, og det er lidt våde vejr. Og jeg tror også, at jeg har fundet Sonja Halds største fan. Det er Susan Christensen, hun står herinde. Susan. Jeg er blevet færdig med den her i formiddags. Og min egen trøje, det er fra den første plade, der hedder Vækstplanen. Og der er der jo sang, hvor han synger hænderne op og bukserne ned. Og så er det. Men der er jo Melodi Grand Prix i aften. Du kunne sidde hjemme i sofaen. Hvorfor gør du ikke det? Det her, det er jo noget meget bedre. Det er jo rigtig musik, det er levende musik, og man bliver mægtig glad af det. Og de fem drenge, der hedder Sonja Hald, de er jo hammergode. Hvad er det, de kan? Jamen, de kan udfylde det tomrum, jeg har manglet på musikscenen i rigtig, rigtig mange år. Jeg har gået til live-koncerter, siden jeg var 12. Og ja, de sidste par år har jeg bare savnet noget, som der var noget grobund i, og noget rigtigt i. Noget, der ikke bare var sådan flyttet ud af ørerne, og sådan, jeg elsker dig, du elsker ikke mig. Jeg gider ikke høre det. Jeg vil hellere have nogle sådan rigtig gode holdninger og nogle finurlige tekster og fed guitarspil og noget dejlig rytme. Ja. Og Jonas, hvordan er det at høre, at du har sådan en fan, der har været til nærmest alle jeres koncerter? Jamen altså, Susan er jo manifestationen i kød og blod af den feedback, som man håber at få som orkester. Og jamen, jeg har jo ingen kontakt med Susan hver gang. Og jeg kan tælle ned til, når Susan begynder at tude, fordi vi ved godt lige, hvad for nogle knapper, vi skal trykke på. Hvornår begynder du at tude, Susan? Det er det der ubeskrivelige, hvor der er nogle toner og noget sang og noget stemning, der ryger op i et eller andet. Og det, jeg kan ikke sige, hvad det er, men det ryger lige ind i hjertekuglen. Det er den ende, hvor man... Man er følsom. Nu kommer det ud. Men nu har jeg kendt dem i 3 år, og de bliver bare bedre og bedre. Det var godt. Og det kan Grand Prix ikke handle op med. I må have en god koncert, alle sammen. Jo, tak. Tak for det. Det tegner til at blive en rigtig fed koncert nede på Vauxhall i aften. Bjerringbro Silkeborg leverede her til aften en af dansk